september 25 30 илангуллугу сулуқарлутик нунану алланут унаммисартут нуумми катеритсиннеқарпут нунану алланут унаммисарту сунгуисаасуата има нассуиарпаа. Jamen, vi har været 18 seniorspillere samlet, hvor den yngste har været 17, og den ældste er slutningen af 30'erne. Vi har haft spillere med, som til daglig bor i Danmark. Vi har også spillere der bor her i Nuuk. Ungdomsmæssigt har vi spillere med fra hele kysten, så vi er spredt godt ud. Katarina Nomni, amma immikkulittumut inuusuttut piukkunnaatillit aggersarneqarsimapput. Vi har en gruppe unge, de dygtigste unge spillere i Grønland, har vi også inviteret op og komme og træne med, så vi kan udvikle os endnu mere på den front. Decideret landshold har vi ikke, vi har masser af dygtige spillere, som vi gerne vil udvikle yderligere på, så det er det vi gør. Musa, tässä sport Greenland minkäni massa kuina tagasi dem oqaseqartilarpakkit tastan unimma paaserusunnerullugu sport Greenland taamatut tapersersuisarnera ukiorpassuarn taanningertasoq massakkumma taqanuinissisimagu tas massak suli tapersersuinnigu isumaqatingiissutigut ingammiarma suluqartartut kisaluam isumaqatingiissuteraffingsangu allat 2025 langullugu massakkuut suliatuupput oqaloqatingineri ingertalluarput aammalu ukua qanuinissisimaneri susoqartitsinnerit assingisaalu taakkua oqaloqatingissutinguarpagut taamaattumi oqaloqatinginnigu ingertalluarput aamma kattuffinningaanni oqariartuutit tingoqartatingillu pittangorsangassalaammeeqqartorpagu taamaat tapersersuiniaraangassi sunatiunertarisarpisi utaulimma suna piumasarisarpisiu Suku suleqatingisutigisangu soorlu kattuffinnu eqqarsaataalu assersuutaalu suloqartartut suloqartart kattuffiat isumaqatingissuteqarfingivarput taannalu assiingtuni pingasuni imaqarpo tas nunallu nammisartut pikkorivin sortut angalasinnaannissaat taavaluanguniakkaminnik qanillattuisinnaannissaa ngusaqarsinnaannissaat pillungu taakkua nunallu nammisartortaa tapersersorpamu taakkualu nunarsuarmioqataanitsinni unammiuarnerit assingiingillut peqataaffigisinnaasa kalaalnaasinnertugu taakkuaamma piviusungortinneqarnissaat taakkua siunertaralugu tapersersungarisarpungut imalun piumasaqaatingisarparput aappaattut tas inuusuttunik inerisaanissaq piukkunnaatilini inerisaayuarnissaq taanna pingaartipparput tasuuna imaakkami nunalullu nammisartut tullissaqartariaqarput aqungualuarnerpoq unikkaluarpa tatullissaam tingusisinnaasariaqartut aam piarersalereneqartariaqarput taan suliner piukkunnaatilin ineriartortitsiner pingaartillunguama inissisimavuq ismaqatingissuteqarnitsinnik aammalu taanna uatsinningaanniik piumasaqaataavuq inu piukkunnaatilинник ineriartortitsinermik perisissiaqarnis pingajuattu pingaartitarput sunguisaasunik pittangorsaa juartuarnissaa kattuffiin taakkualu namminni kattuffimminni inerisaaner pikkorissaanerit assingisaalu taakkua ingertanneqartarput massakkusoortsuleqartartu eqqarsaatialuit assersuutingissangaanni massakku kateritsitsiput pikkorivissortunik piukkunnaatilin nikkiisulaam sunguisaasusaniatinguaamma pikkorissaanerat ingertalluni tannaam isumaqatingissutini ilaavor taakkunaluam piumasaqaataapput pinginissai Ilili sport Greenland niptapersersugaasa ilaat tuuke kitva trifa mikillunili suluqartalersimagu. Tuuke, du har været landshold efterhånden i nogle år. Kan du fortælle, hvor det startede? Det startede i 2017 faktisk til Island Games, sommer 2017, da jeg var 18-19 år gammel. Startede jeg på landsholdet og har været på siden og har været med ud at rejse flere gange forskellige steder, forskellige landsholdssamlinger og VM og EM og forskellige turneringer. Så det har været super fedt. Ja. Det der med at være landsholdsspiller første gang, hvordan kan du huske følelsen? Ja, det var stort, fordi jeg havde spillet siden jeg var 7-8 år eller sådan noget, og så trænede man har set alle landsholdsspillerne træne og spille og være ude til turneringer og gerne selv vil være med og prøve det af. Og
Så det var en speciel følelse, sådan at endelig at få lov at være med og vise, at man godt kunne være med på det niveau også i Grønland. Så det var det var en fed følelse. Ja. Nunanut allanut ulammisartut inuusunneritilaat Maluk Kristoffersen nuummi toriartuunaqoq massakku Danmarkimi najuoqarpoq suluraminoq aallussuarimallugu. Jeg hedder Maluk. Jeg er 19 år gammel, bor i København og har spillet på landsholdet i 2-3 år cirka. Kan du huske din første landskamp? Ja, det var i Schweiz til EM kvalforhold, hvor jeg spillede faktisk en mixed-double, tror jeg, mod Ukraine. Og jeg kan huske, det var første gang, jeg var ude at spille sådan rigtig internationalt. Det var mega fedt. Hvor er du vokset op? Er det i B67-klubben? Ja, faktisk B67, og så for 4 år siden flyttede jeg til Danmark på efterskole, og har så spillet i Danmark siden. Men hvordan kan du huske det der følelse, du havde dengang, da du spillede som landsholdsspiller for Grønland? Det var jo en mega fed følelse. Det var noget, man har drømt om, siden man startede med at spille badminton. Så det var en mega fed følelse. At kunne repræsentere sit land, det var noget helt specielt. Sara Lindskov Jacobsen nunanut allanut ulammisartuaqornanni misilittartunarpaat ilagivaa. Ja, Sara. Du har jo været med i landsholdet efterhånden ret mange år. Du har masser af erfaring. Men hvordan er det at være landsholdsspiller? Det er en fed oplevelse at være sammen om at dyrke en sport, som vi alle sammen elsker. Kan du huske din første landskamp, eller kan du huske nogle særlige landskampe? Jeg kan huske, at jeg var med til mit første Island Games som 16-årig, hvor jeg får ret store smæk i første kamp. Og jeg tænkte, det var umuligt at skulle vinde Island Games en dag. Men det gjorde du faktisk for... Det gjorde jeg for 1 år siden. 6. forsøg lykkedes det. Hvordan var det? Det var en vild oplevelse. Det har altid været, jeg tror, det er et stort mål for mange grønlandske idrætsudøvere at vinde Island Games. Så det var en fed oplevelse. Atagu Sara Lindskov Jacobsen juulipingerlanaarni 2023 Island Games imi ayugaanera takulaariartigu. Nunanut allanut ulammisartunut sungiusaasoq Rune Svenningsen aperaara taamatut Katerinnerup sunasiunertarinera. Jamen, vi laver den her samling for at dels lave en seniorsamling for de bedste landsholdsspillere på seniormæssigt. Så har vi også en samling for ungdom, og vi laver også et trænerkursus, alt sammen på samme tidspunkt. Så det er både med talentudvikling, det er med trænerudvikling, og det er også for at samle landsholdet, så jeg kan udtage et landshold. Har du haft nogle særlige fokusområder i den her samling? Jeg har altid nogle tekniske ting, som jeg gerne vil arbejde med. Jeg har også nogle taktiske ting. Primært taktisk har vi arbejdet hårdt. Vi har også trænet hårdt fysisk inde på banen. Så det er lidt det, som samlingen har gået ud på. Nalunnerangila nunanut allanut ulammisartuussagaanni inuttut tunniusimallunilu pilliuteqarnissaq qanorpingaaruteqartiginersoq piumassuseq sumingaaneornersoq nunan allan ulammisartuusunut apeqqutigaara. Det motiverer mig meget, at vi har de her for eksempel landsholdssamlinger, og vi har de her turneringer, hvor vi er ude og konkurrerer enten i Island eller i forskellige steder i Europa og kommer ud og træner. Man træner op til sådan nogle forskellige ting, så man hele tiden har et mål foran sig. Så er jeg mere motiveret i min hverdag til
til at arbejde, når jeg ved, at der kommer noget om 2 måneder eller 3 måneder. Så der hele tiden er et eller andet foran mig. Og så synes jeg også bare, at det er fedt at spille og repræsentere Grønland. Og være ude og rejse eller se de andre spillere og sådan noget, som jeg er glad for gode venner med. Ja. Altså i bund og grund, så er det bare, jeg elsker at spille badminton. Det er det fedeste. Jeg elsker at komme op i hallen og skulle se ens venner og træne og give den gas. Og så elsker jeg bare at træne. Det er mega fedt, synes jeg. Jeg tror, at jeg kan mærke, at jeg bliver bedre og bedre for hvert år, jeg spiller. Og jeg vinder nogle turneringer. Forskellige turneringer, jeg aldrig har vundet før, og det gør bare, at jeg bliver ved med at have lyst til at træne og sætte nye mål hver gang. Så jeg tror, det er det, der holder mig i gang. Elite Sport Greenland utaffiaqqilaariarutigu. Muusamut apeqqutigaara Elite Sport Greenland qanoq aningaasalassорneqarnerso. Elite Sport Greenland aningaasalassорneqarpa nertoruissuarmik tilfalaatu aningaasaninngaannik. Taakkualu tasnaminersorlusoqarlusaningaannik akkuaaneqartarput. Taakkunangaannik Elite Sport Greenland annertuumik aningaasамик taperssorneqartarpu imaluunni tunineqartarpu. Taassumasaniatingut naalakersuusoqarfipput tassa timersunernaalakersuusoqarfik taakkuaama aningaasaanik tunniussisarput taakkulu katillungi immaqa tunniussaat aningaasaatingu 95% missaa taakkunangaanniitingusarpagut taakkulu sinneri aningaasaliisuningaanniik aamma tunniuneqarsinnaasarpu toqqaannauatsinnut kisianniannerpaartaat aningaasaniinatsissikkut taakkua tunniuneqartarput taakkulu qulakkeerneqartarput unammisartut kattuffi tapersorsorneqarnassaanigertajuarnissaanut kiisaluamma Elite Sport Greenland periusissiaani anguniangassat qanittattorneqartussanut periusissiami taavalu inerisaanissamut assiingittut susassaqartitsinerit taakkuaamma aningaasat tunniuneqartuningaani tassungi ilaareertar Unammisartut pisinnaassaat massakkorpiaqanoq innersoq apeqqutigaara. Jamen lige nu så er vi lidt trætte, fordi vi er ved at være i slutningen af samlingen. Vi har sidste træning i morgen. Men overordnet set så står vi et godt sted. Fysisk er vi godt med. Jeg er tilfreds på den front. Jeg synes vi udvikler os teknisk og taktisk, så jeg er glad og tilfreds. Lige nu er den på vej opad, synes jeg. Har været en god start på sæsonen. Og det er fedt at have været her til samling og ligesom blive presset lidt fysisk også, og ligesom se, hvor man ligger hen i niveau, så man ved, hvad man skal arbejde på, og så videre. Så jeg synes, min fysiske form bliver bedre og bedre for hver dag, og jeg er meget motiveret til at fortsætte med at arbejde hårdt. Og mentalt, der er jeg også et godt sted. Nu er jeg blevet 25, snart 26, så der er nogle andre ting, man tænker over, end dengang jeg var 18-19 år og startede. Der er nogle ting, der er faldet mere på plads, og noget nervøsitet, der lægger sig på en anden måde, så jeg er blevet bedre mentalt også, synes jeg. Jeg synes faktisk, den er lige pt. Er den rigtig god, faktisk. Jeg synes, jeg har spillet noget af det bedste badminton nu, som jeg har gjort i lang tid. Det bedste, jeg nok nogensinde har spillet, tror jeg. Står rigtig godt lige nu, synes jeg. Både fysisk og mentalt. Jeg vil sige, fysisk der har jeg lige været ude med en skade i næsten et halvt år med mit håndled, hvor jeg ikke har kunnet spille. Men nu er jeg lige kommet i gang igen, så jeg kan mærke, at jeg er meget motiveret for at spille, nu hvor jeg endelig kan spille igen. Mentalt bliver stærkere og stærkere hvert år. Det er som om, at der er lige kommet noget her, når man runder de 30, så bliver man stærkere mentalt. Så ja, jeg ligger et godt sted nu. Ukiorpangortuni Elite Sport Greenland timersortartuni pikkorivissortuni tapersarsuisarnera ingerlanikuuqo. Piumasaqaatillisuusunuku taamatut tapersarsorneqassagaanni. Tas piumasaqaatiilangisarpaat anguniangasuunersoq taavaluamma angunianga qaffasissusaa ajunginnersuugunalilertussaasaqarparpu. Soorsaqusinartoruissuukua suloqartarteeqqarsaatialungit ilingikkaarnermingaanniik iimmimviimumeqqarsaatialungu massakku allangortiallalarnikua soqutiginartoruissuarma ataasiakkaat iimmimuangussinnaanissаа qanittattorneqassasoq taanalu nalilerneqarpu kattuffianningaanniik tauungut qulakkeerparput ajungilaa qaffasissusaa nunarsuormeoqataanitsinnut siuarsaanissatsinut naapertuupporteriusissiatinaapertuuppor taamaalittata akuarisinnaangortartugu tastaamatut tingussaasumik kattuffik aliangiitstarparpu suna anguliangarivisiuk
агуниаарлоқану агунеқассуа тастаана миннерпаа миктунниунеқассоо уатсиннут аамалуакуаретиннеқарлуни таамаасиллуни асиингитторюусиннаасаартимерсуми тимерсууммут кисиани соорлу пеқатааниссанут нунарсиормеқатааниттсинни соорлу иэммимут эрупами унаммерсоо ниссаммут ангуннерит ималуунни виимиммут унгасут кисалуам соорналими атаасиаккаарарпугут укиунерани уиллимут аамаагуниангаллит тастааккуа пингасут аннермик сиунертаасарпоқ таперсерсорнеқарниссама унаммисартуник катеритситсинеқ илуатсиллугу аама сунгиусаасуникпут кориссаанеқ ингерланнеқарпоқ. Jamen, vi har en masse dygtige trænere, som lægger et masse stykker, altså en masse timer frivilligt arbejde. Og uden dem, så er vi ingenting. Altså, der er ikke noget landshold uden klubtrænerne. De lægger et godt stykke arbejde, og vi vil gerne støtte og hjælpe dem så meget, som vi kan. Fordi vi har brug for hinanden. Så al respekt til de trænere, der er rundt omkring i de forskellige klubber. De gør et kæmpe stykke arbejde. Vi vil gerne hjælpe dem og dygtiggøre dem. Og spare med dem, så vi får endnu dygtigere spillere. Timmersortartutut taamak qaffasittigisumik ingerlasinnaasagaanni tapersersorteqarluarnissap qanorpingaaruteqartiginera nunan allanu unammisartuusunut apeqqutigaara. Det er mega vigtigt. Mine forældre, især specielt min mor, var rigtig god til at skubbe mig lidt videre til træning, fordi der var mange gange, hvor jeg trænede med dem, der var lidt ældre, og så tabte jeg en del, og jeg var sådan, jeg gider ikke at spille, og jeg vil bare hellere sidde derhjemme, og så var hun sådan, skubbede hun mig ud og fik mig til træning, og så når man fortsatte og blev ved der sådan i teenagealderen, hvor man måske ville lave noget andet, men man blev ved, og man fortsatte, og så lige pludselig så fik jeg succes med det, og så begyndte den at køre mere af sig selv, så jeg er glad for, at jeg havde den støtte, også fra sådan holdkammerater og mine forældre og venner, til ligesom at sådan skubbe en, når man ikke altid havde lyst selv, så det betyder mega meget. Jeg forstår, at du har elsket badminton, siden du var en helt lille dreng. Det der med at have støtte fra familie, forældre, venner, eller hvem det nu kan være. Hvor vigtigt var det for dig dengang? Det var mega vigtigt. Altså, man kunne jo ikke have klaret det uden sin mor og far, som har taget med op i hallen og set turneringer helt fra da jeg var mindre og hjulpet mig med at købe ting. Og ski også nu, med alt mit udstyr og mine rejser og sådan noget. Det har virkelig været vigtigt for mig, at de kunne hjælpe mig og stå ved siden og hæppet og klappet og lavet mad og sådan noget til mig. Det har været sindssygt vigtigt, synes jeg. Det betyder rigtig meget. Jeg har altid spillet med min far, da jeg var lille. Det var ham, der fik mig med i hallen første gang. Og min mor har altid været med ude og hæppe, og min storebror har også spillet. Og ja, de følger nærmest mere med i mine turneringer, end jeg selv gør. Jeg husker mange resultater, og ja, er altid med på at hjælpe mig til at blive bedre. Så det betyder rigtig meget at have støtte hjemmefra. Unammisartut kateritsinneqarnerisa aammasiunertaanut ilaavuq oktuuparit naalernerani kyyparnimi unammiuarnissani nunarpusinnerlugu unammiartortitaqarnissaq. Vi skal til Small State, hvor vi konkurrerer med 8 andre nationer. Så det er anden gang, vi skal til det. Det glæder vi os meget til. Hvem kommer med, eller hvor mange kommer med til den turnering fra Grønland? Jamen, jeg er udtaget et hold på 4 drenge og 4 piger, så vi bliver et hold på 8 spillere. Vi spiller det, der hedder mixed hold, altså en landskamp består af 5 kampe. Med en herresingle, en damesingle, en herredobbel, en damedobbel og en mixdobbel. Så det er et blandet hold. Så det er altid godt at være med på den front, fordi så er det sjovt. Det er sjovt for os ikke at kun spille individuelt. Vi er en individuel sport, men her der kæmper vi for holdet på samme måde. Så det er fedt for os at komme afsted til det her. Hvad håber du på, I kan opnå til den turnering? Jamen, det er svært at sige. Vi ved ikke, hvad for nogle spillere de andre hold stiller med. På papiret og seedningsmæssigt, så kommer vi ikke til at være topseedet eller seedet til medaljer. Men vi har et godt hold, og vi kan godt gøre os gældende, så vi gør, hvad vi kan. Og så må vi se, hvor langt det rækker.